Altså, det er ikke bare en viking tilbage dig der. Det kan jeg fortælle dig, før jeg får lavet en DNA. Ja. Og jeg ved godt, det er, du ikke tør, fordi så går der... Der går Kreml i den, der går... Der går... Og til, hvis man har en bøt, ja. Jeg er ung med de unge, så jeg siger det. Okay. Ja, det? Ja, Jesper tager det der med hjem i sin crib. Hvis jeg nu skulle vælge et ur af de her, så ville jeg, jamen det er jo svært. Altså jeg synes faktisk, det der valg, det synes jeg ikke er et, det klassiske, et dumt valg. Ja. Det klassiske ur, ja. Jeg vil sige en af de her.